Hej YouTube. I dag vil jeg vise en film af Spørg Kasper, som der er helt vildt skudt op i hovedet. Tænk, at han gør sådan til YouTube, men det vil jeg kraftedeme lige vise sig. Så her vil I se ham. Hej hej. Nu vil I lige se ham en tur. Hej, velkommen til Spørg Kasper. Jeg har fået et spørgsmål igen, som ikke er seriøst, og det er for en, der hedder Matt Rose Official. Der står, eller han skriver: Hej Kasper, hvad vil du helst gøre? Få sprunget ringmuskel af en pony, eller få sprunget penisdrengen ved at få oralsex af en kanin? Det er simpelthen ikke det her. Jeg gider ikke det her, jeg gider ikke. Det skal være rigtige spørgsmål. Det er sådan noget pis der, jeg gider det ikke. Kraftedeme utroligt. Hvorfor fanden kan jeg ikke bare stille normale spørgsmål, mand? Jeg mener til dig, at du skal være med at stille de der dumme spørgsmål. Jeg gider det ikke. Jeg svarer ikke på det. Giv mig nu bare nogle seriøse spørgsmål, ligesom dem jeg har fået, alle de andre jeg har fået. Men jeg bliver ved med at lave videoer, eller lave Spørg Kasper, fordi at I skal ikke få mig ned med nakken, det får I ikke. Jeg stopper ikke. Så jeg håber, du svarer på de spørgsmål. I kan lægge flere seriøse spørgsmål nede i kommentarfeltet. Hej YouTube igen, så jeg hans video, og synes I ikke bare den er mærkelig? Skriv dernede, om I synes den er mærkelig, og abonner deroppe. Please, hello. Skriv dernede, om I ikke synes den er mærkelig. Den er fucking skriv det, ikke? Så. Men det var bare det, vi var til i dag. Så bare, ja. Var det, vi viser i dag, så. Fucking Spørg Kasper. Halvlort. Så se mig, og abonner mig der. Skriv der, så. Det var bare det, så vi ses YouTube. Hej.